Kunst og åndedræt Denne teknik kombinerer kunstnerisk udtryk med fokus på åndedrættet. Teknikken integrerer fordelene ved mindfulness, kreativt udtryk og bevidst værtrækning til at forbedre det mentale velbefindende. Du får brug for læret eller papir, kreative redskaber, maling, blyanter, tuscher osv. Find et roligt og behageligt sted. Sid eller stå i en afslappet stilling. Placer et lærred eller papir foran dig. Brug et øjeblik på at jagtage det med alle dine sanser. Mærk teksturen, læg mærke til farven og indtag en hver duft, der er forbundet med materialerne. Begynd nu at skabe en visuel repræsentation af ting, der bringer dig lykke. Det kan være mennesker, aktiviteter eller symboler. Tillad din kreativitet at flyde uden at dømme. Udtryk dine tanker og følelser på lærret. Flyt dit fokus til dit åndedræt. Træk vejret dybt ind, pust langsomt ud. Vær opmærksom på fornemmelsen af dit åndedræt, der kommer ind i og forlader din krop. Når du fortsætter med at skabe på lærret, skal du synkronisere dit åndedræt med dine kunstneriske bevægelser. Træk vejret ind under positiv strøg, pust ud under øjeblikke med frigørelse eller udvidelse i dit kunstværk. For hver strej eller element, du tilføjer til dit kunstværk, skal du udtrykke taknemmelighed for de positive aspekter af din dag. Sig tak i stilhed eller højt for hver tanke, der bidrager til din lykke. Tag dig god tid og vær til stede i øjeblikket. Hvis dine tanker vandrer, så bring dem forsigtigt tilbage til dit åndedræt og den kreative proces. Brug et øjeblik på at beundre dit kunstværk. Reflekter over de følelser og den taknemmelighed, du har udtrykt. Afslut seancen med en sidste dyb indånding, hvor du anerkender den positive energi, du har tilført din kreation.